Nu. Mig og Ejner er ude og gå en tur i skoven. Ja, nu slap du af med den her sjællandske sang. Nej, det kan du ikke med selv gøre. Du er bare sådan en kedelig gammel olding. Jeg er ikke gammel. Prøv at se her. Vi har det meget unge, ikke? Vi er ude i skoven og går en tur. Ej, egentlig meget dyrt. Prøv at se. Det er skisme dejligt. Og se, solen igennem træerne der. Det er egentlig meget dejligt. Rigtig dejligt. Ja, det er rigtig dejligt. Prøv at se de der fine træer. Se, de er rigtig flotte. Se, grønne blade. Så, du skal stoppe med det der. Nu skal vi hjem. Nej, jeg vil ikke hjem. Nej. Hvorfor en vej hjem? Hvorfor en vej hjem? Jeg kan ikke finde hjem. Hvor er vej? Altså, prøv at gå nordvest fra Jylland. Ja, du snakker. Kom. Vi må nødt til at finde hjem. Det er rigtigt. Undskyld. Nu går vi den rigtige vej, tror vi. Ja, det er dejligt. Nu skal jeg holde op med at snakke så meget. Det er det, jeg tænker. Når vi holder dagbog, er det vigtigt, at man ikke snakker for meget. Hvad? Vi er nødt til at bygge en hule. Okay, Ole. Nu går du derover til det der træ, og så bygger du en hule. Okay, det skal nok gøre. Så laver jeg dagbog. Okay. Vi er vist strandet ud i en skov. Det er rigtig fint. Ja, det er fint, Ole. Vi er strandet uden skov, hvor vi ikke kan komme nogen vej, fordi vi ikke kan finde hjem. Jeg ser meget dårligt. Jeg kan også se 50 meter. Hvad er det, man kalder nærsynet? Det er rigtig fint, ikke? Ole kan snakke. Han er en meget speciel person. Han snakker rigtig meget. Det kan jeg godt lide med ham. Han er sådan, han snakker om tingene, så får vi det lavet. Men samtidig er han også meget ivrig. Det er egentlig det, der er meget irriterende ved ham. Det er det. Det er rigtig langt. Kan I forstå, hvad jeg mener? Han er rigtig irriterende. Ja. Ja, så se om vi kan komme hjem. Eller vi prøver at overnatte her i skoven. Ja. Ja, det er rigtigt. Og så... hvad skal jeg så der? Ja, den her. Det er rigtig. Så. Jeg er næsten færdig. Jeg mangler bare et strik over i den. Vi bliver nødt til at lave noget andet. Ole bliver ved med at snakke. Vi er nødt til at finde noget nyt. Jeg er bange. Jeg er rigtig bange. Ejner! Ja. Se, hvad jeg har lavet! Det er meget fint, Ole. Jeg er ikke... Det her, det er taget. Det er godt, du kan bekende det. Hvad? Det er en meget fin hule, og nu laver vi ikke mere om det. Hvorfor det? Fordi det er så fint. nu skal du vise. Den er rigtig lang. Nu skal du holde mund. Nu skal du vise. Nej. Nu skal du vise. Prøv at høre her. Nu skal du vise, hvordan hulen fungerer. Det er det, værsgo. Her er kameraet. Vis det så. Se. Det her. Det er en rigtig fin hule. Se. Det her. Ja?